Findes der nogen her i byen, der ikke kan kunsten at elske, kan man studere det her digt for at blive ekspert. Jeg bilder ikke folk ind at have fået min kunst fra Apollo, eller at fuglenes sang er min inspiration. Værket bygger på praksis og på digterens egen erfaring. Det er ikke fiktion. Venus, velsign mit projekt, og hold jer væk. Læser ender med uartige ungpigehårbånd, eller matroner med lange kjoler og anklerne skjult. Allerførst, så må du jo se og finde dig ind af Europa. Du, der som grøn rekrut våger uprøvet kamp. Hun kommer ikke dumpende ned fra himlen som en gave. Nej, du må selv med dit blik finde den rigtige skat. Jægeren ved, hvor han bedst sætter net for den springende hjort. Først må du lære at tro, at der ikke er nogen, der ikke kan lokkes i din garn. Selv den pige, du troede ikke ville, vil dog til sidst. Om de siger ja eller nej, så kan de lide, at man gerne vil have dem. Se at få lært retorik. Undgå i tone og stil alle forskruede ord. Går du for vidt i et brev, vækker det lede og had. Sørg for at holde dit sprog troværdigt, naturligt og enkelt. Dog med charme, der er skrevet, men virker som talt. Tager hun ikke imod det? Tab der ikke modet. Bliv ved. Det skal nok lykkes en gang. Læser hun uden at svare, forlang der ikke, at hun gør det. Når hun har lyst til at læse, så får hun også lyst til at svare. Det kommer lidt efter lidt, og tager den tid, det tager. Muligvis får du så først et ærgerligt brev, hvor hun bliver så fritaget for flere tilbud af den karakter. Så er hun bange for ikke at få, hvad hun ikke vil bede om. Der skal du blot følge op. Nu er du tæt på dit mål. Sæt du dig bare. Det må man gerne. Ved siden af den, som du tilbeder, sørg for at få ordentlig sidekontakt. Stregerne gør, at man bliver nødt til at have legemskontakt. Find så på noget at sige, fordi samtale vil føre til samvær. Og ofte er Amor der med, og når først vin har bestængt Gud Amors tørstige vinger, bliver han der, hvor han er, og dominerer der snart. Vinen bereder vores sind til lidenskabs heftige hede, løsner hæmningers bånd, driver forsigtighed bort. Der kommer latter og skæmt og mod i den fattigstes hjerte. Der går sorgen og savn bort, og forarvelse med. Ligefremhed ind i vor tids sjældent opdrivelige vare, åbner der hjerte og sind som på et bud af en gud. Lad komplimenter diskret i en strøm besnager din pige, som når det glidende vand æder en brink ved en å. Bliv ikke træt i din ros af hendes frisyrer og ansigt. Fingernes nysgerrighed og hendes småbitte gud. De også artige piger kan lide at få komplimenter. Jomfruer går også op i, hvordan de tager sig ud. Hårfuglen viser sin hale, i fald man roser dens rigdom. Står man blot som en tavs tilskuer, klapper den i. Vær ikke fedtet med løfter, for pigebørn drages af løfter. Og lad en hvilken som helst Gud garantere dit ord. At svæve falsk ved styks, for sin Juno var Jupiters vane, og han ser gerne, at folk gør det samme som han. Giv hende gaver, men ikke nødvendigvis dyre. Vælg dem med snille og takt, så må de godt være små. En blomst til at sætte bag øret viser, at hun er i dine tanker hver dag. Se, du har fået den bragt fra en ven, der ejer et landsted, selvom den blot er et godt køb i en 10'er-butik. Værket er færdigt. Så giv mig, I unge, en takkemedalje. Og lad en myrteløvskrans smykke mit salvede hår. Hyld I da jeres profet og hils ham med lovsang. Og lad med sangen mit navn fejres som verdensberømt. I er nu rustet af mig, som Mulciber rustede af Achilles. Hvem der nedlægger en Amazone med lansen jeg gav ham, skal på sit sejrstrofæ skrive: Jeg takker Ovid!